I anledning af NATO's 75 års jubilæum ankommer den originale Nordatlantiske Traktat, eller Washington-traktaten, her til NATO's hovedkvarter i Bruxelles den 2. april 2024. Washington-traktaten danner grundlaget for den Nordatlantiske Traktatorganisation, eller bedre kendt som NATO. Traktaten blev underskrevet i Washington D.C. den 4. april 1949 af 12 grundlæggende medlemmer. Traktaten henter sin autoritet fra artikel 51 i de Forenede Nationers charter, som gentager den naturlige ret for uafhængige stater til individuel eller kollektivt forsvar. Kollektivt forsvar er hjertet af traktaten og forankret i artikel 5. Den forpligter medlemmerne til at beskytte hinanden og skaber en ånd af solidaritet inden for alliancen. Traktaten er kort. Den indeholder kun 14 artikler og giver indbygget fleksibilitet på alle områder. Trods den skiftende sikkerhedsmæssige situation har den originale traktat aldrig behøvet at blive ændret, og hver allieret har mulighed for at implementere teksten i overensstemmelse med sine evner og nationale omstændigheder.